Folkens, i dag skal jeg optage Minecraft Skyblock, og det kommer til at blive en serie på vores Skyblock. Hej Anders. Jeg er Anders med i dag. Så det bliver mega fedt det her. Og vi har allerede spillet lidt. Okay, så se det deroppe. Det er vores hus. Heroppe er alle vores kister, så vi starter heroppe med farmen. Jeg troede deroppe, det var vores hus. Gør sådan her. Hånd der. Godt nok. Her er farmen, og det er så bare lige vores farming. Og så går vi ind i huset her. Her er vores hus. Der er en crafting box og frø og træ og mad og skilte. Og så er der, ja, så er der vores stige op til huset. Og så er der en kæmpe lang bro, hvor der kan spawne monstre og alt muligt på. Så er der skilte der, hvor der står items bro. Og her er vores cobblestone generator. Det kan jeg ikke lige vise lige nu. Ja, og så står der jo så stengeneratorer. Jeg kan godt vise det. Ja, gør det. Det er så vores cobblestone generator. Og så har vi en hel masse med vand og en crafting box igen. Så det kan vel kun blive godt, folks. Så vi ved godt, hvad vi skal lave for jer. For det første, vi skal have... Resten af aftenen. Ja, nej, ikke resten af aftenen, fordi jeg skal også noget andet. Anders, ved du, hvor vores ven... Nå, jeg har den. Det er dem. Kan du ikke gøre Anders, har du ikke en sår ting? Jo, den har jeg her. Åh, vil du så ikke lige gøre det der på de der to stykker jord? Au, au. Den der kaktus står ret der. Nice. Fuck, jeg døde med næsten halvdelen af alle vores ting på os. Åh, jeg er glad for, at du ikke havde træet på dig. Det havde jeg. Nej, du havde ikke. Jeg havde noget af det. Ja, men vi har stået i tre stacks. I det mindste. Men jeg havde meget på mig, Vic. Ja, og vi har endnu... Alt for sten. Ej, fuck, det er ikke godt. Okay, jeg kunne lige tage jeg havde jo alligevel ikke noget. Vic, vi havde jo alligevel heller ikke noget sten. Nej, jeg køber lige noget mere sten, så vi lige kan udvide vores territorium lidt på vores farm. Undtagen, jeg døde med 10 stykker sand på mig. Jeg kostede 100 kroner. Det er så ikke så godt. Anders, jeg kommer til vores ice igen. Yes. Og det er... linket kommer til at stå i beskrivelsen. Så det regner vi i hvert fald med, at det kommer til at gøre. Vi skal bare lige have fikset alt muligt andet, før det kommer til... Fuck! Jeg vil lige i hvert fald nu med alle vores sten. Det går lige stenkisten, Vic. Nej, fordi Anders, jeg udvider vores farm. Hvorfor har du egentlig skrevet skilt på... Fordi der kun var skilt i den! Jamen, det var stenkisten! Nå. Men der var kun skiltet! Vi har en spanier, gammel lund. Ja. Jeg lover, at jeg ikke falder ud over verden med den. Ja, det håber jeg kraftigt, heller ikke du gør. Ja, se, nu har I set, hvad der sker, hvis man falder ud over verden. Ja. Yeah. Det er det, der sker. Anders, jeg laver lige en kaktusfarm over på den ene af siderne. Au, for helvede. Ej, jeg vil være godt træt af de her kaktusser. Så jeg laver lige en lang række kaktusfarm. Det bliver så kun til to, ikke? Kommer lige med noget vand, Vic. Hva? Kommer lige med noget vand. Okay. Vic, kan du ikke sætte... Ja. Fuck, det er egentlig grimt, Vic. Sten, sand, træ, sand, jord dirt. Og sand og alt muligt lort. Og det slut. Jeg var død. What the fuck? Men Vic, der kan jo godt spawne monster herude. Ja, men det er derfor, vi har tænkt os at lave en dør. Eller det havde jeg i hvert fald lige tænkt på. Vi kunne se, hvordan jeg havde tænkt mig, at vi skulle plante kaktusserne. Hvad fuck? Var du ved at dø igen? Ja, i kaktus. Hvad for en skal spande egentlig, Vic? Det herovre, det var John Kist, Vic.
Anders, jeg laver en... Stenkisten er junkkisten, Vic. Okay, det er bare junk. Sådan der. Altså, se. Nej, Vic. Kaktusen har faktisk en plads. Det er herover. Har du lavet en kaktus? Nå, jo, det er til frø. Okay, Anders, nu har jeg lavet en dør ud til farmen. Men Vic, prøv at se vores kaktusfarm. Åh, god idé. Der står nogle monstre herover. Så går de ikke bare... Åh, og så hopper de op. Åh, for helvede. Vic, jeg har ikke noget på mig godt. Godt. Vi skal bare lige bruge et til stykke sand. Der. Der. Kan du ikke lige komme ud med et stykke kaktus til, Vic? Jo. Jamen, der er ikke mere kaktus. Er der ikke? Nej. Ikke. Jo, der er. Ja, der. Nå, det er over. Nå, jeg er i frøkisten. Ups. Jeg tror... Ja, okay. Anders, det her, det er sgu da ikke frø. Jeg tror da ikke frø, Anders. Nej, nej, men jeg lagde det bare i. Ja, det kan jeg sgu da godt se. Godt nok. Ja, folkens, vi er lige i gang med at indrette det hele. Godt, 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 godt. Af helvede. Jo, okay, jeg har endnu på mig. Jeg vil have liv. Hej, hej. Vi kan stå på en kaktus, det er meget sjovere. Parkour, parkour. Åh, lort. Hey, Anders, skal vi ikke gå til Warp Mob, hvad er det nu, det hedder? Warp Mob. Hvad? Anders, prøv lige at... Okay, Anders, jeg prøver lige at skrive skorstræk Warp på kuglet. Det Warp eksisterer ikke. Der er ikke noget, der hedder Warp på kuglet, åbenbart. Næh. Jeg dør nu. Ses. Vi kommer over til Eisen. Jeg er på den. Det er jeg jo. Prøv du. Hej. Prøv Vic, der er sket. Wow! Der er 96 warps. Oh my god, det her kommer til at være fucking høj i videoen. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid vi har optaget, vel, men det er sådan lidt. Vi skal nok komme med flere episoder, folkens. Jeg tror ikke rigtigt, vi har optaget specielt lang tid, Vic. Nej. Måske sådan 10 minutter. Men Anders, hver episode kommer max til sådan at være nogenlunde 20 minutter, halv time. Halv time, cirka. Ja, cirka en halv time, folkens. Kommer hver episode til at vare. Måske på et andet tidspunkt kommer det til at vare en time. Måske. Det kommer det ikke til. Og vi vil prøve at nå at lægge en video ud. Næsten hver onsdag. Vil vi prøve at lægge en video ud. Minecraft video, ikke? Skype jo. Ja. Nej, også andet end det. Vi vil i hvert fald prøve at lægge en video. Eller jeg vil i hvert fald prøve at lægge en video ud cirka hver onsdag. For der har skal jeg en... Så skal jeg prøve at spille Doom Battle, jo. Nå, det kan vi faktisk gøre i en... Nej, okay, jeg... Hvad med nu? Nej, det vil være sådan lidt dumt, fordi så skal vi hele vejen ud af den her server, og det er jo en Skyblock-episode, det her. Okay. Men måske på en fredag kommer der måske en Doom Battle-episode, med noget Hypixel på min kanal. Så bare husk at skrive i description, hvis I gerne vil have en build battle. Ja. Dem jeg er der sad med. Så det er sådan lidt... Det her, det var sådan lidt en prøve på vores Skyblock, men det... Hvis I ikke kan lide det, så skriv. I må meget gerne like og abonnere, hvis I har lyst til det. Men det er ikke fordi, men hvis I... Men I behøver ikke. Men I må også gerne dislike, men... NEJ! Åh, godt, at jeg ikke har noget på mig. Det er du? Nej. I hvert fald noget i noget vand.
Jolo Shrek. Men I må jo gerne dislike, like, abonnere. Vic, jeg tror du er død! Tror du jeg er død? Jeg har været ude over verden. Men noget på dig? Ja, jeg har bare Edwards 3 på mig. Ja, det tror jeg er totalt meget på. Jeg er i hvert fald en stenpikker. Au! Skal du ikke stenpikker på dig, når du gør det der? Jamen det... Du er klog over, at jeg ikke har en stenpikker på mig, men det havde jeg der, hvor jeg havde en spand på mig. Havde du en spand på dig? Ja, jeg har haft en spand på mig, og så døde jeg. Havde du en spand på dig her lige før? Ja. Altså lige her, da du røg ned, havde du sådan en spand på dig? Nej, det er herude ved farmen. Ja, det ved jeg godt. Så hoppede jeg. Og så hopper han sådan der. Tjekke! Nej, det ikke! Anders, jeg havde cirka en stak træ på mig. Jeg havde det ikke. Nej, okay, det havde jeg faktisk ikke. Nå, folkens, men I må rigtig, rigtig, rigtig gerne, når den her... Nej, okay, det siger vi sgu bare til sidst. Jeg tænker også snart, det er tid sådan til... Altså, vi skal nok lave lidt mere, så den bliver lidt mere spændende, den her Skyblock-episode til næste gang. Så den er lidt kedelig lige nu. Ja, undskyld. Sorry, folkens, så det bliver nok snart til, vi skal sige farvel. Men vi skal nok også snart... Wow! Hvad skete der? Creeper. Jeg har godt nok meget drama i det her afsnit. Nej, det er det sgu da ikke. Monster, vi har brug for dine penge. Hallo, og hvis der er nogen, der ringer og spørger jer om jeres internet, så skal jeg altså bare sige det internet, I har, og så prøve at lave en sang ud af det. Au for helvede. Prøv det. Hvorfor? Fordi det har du gjort det? Ja. Hvorfor det? For det havde jeg lyst til, hvis der er en eller anden, der spørger, hvad for mit net jeg bruger, så synger jeg bare, hvad jeg bruger. Wow, spider. Jeg gider bare ikke synge den lige nu, den er rimelig pinlig. Hvad så hører? Ja, okay. Øjster, øjster, vi har brug for dine penge. Øjster, øjster, vi går ikke til lige siden. Aaaaaah! Fik der en spider? Det var derfor en løb! Ja, det er derfor jeg løb! Jeg dræbte den for dig. Øjster, øjster, vi har brug for dine penge. Øjster, øjster, vi går ikke tidlig i sengen. Vi er godt nok dårlige til at holde os i live. Jeg troede, det var meningen, man skulle holde sig i live. Ja, okay, det er nok også rigtigt nok. Vi hopper bare ud, når vi har brug for mad. Ja. Er det egentlig ikke lidt snyd? Det er det sgu da ikke. Okay, jeg har ikke gjort sådan, som man kan, men alligevel. Ej, fuck, jeg prøver at hoppe op. Hvor lang tid har vi fået optaget? Jeg kan ikke se det. Cirka en time. Anders, jeg laver lige noget sjovt op på huset. Cirka en time? Ja. Ej, vi har sgu da ikke optaget en time. Det har vi sgu da overhovedet ikke. Yes, jeg kommer op med 2 liv tilbage. Jeg kommer op på taget nu, Vic. Nej, okay, folkens, nu tænker jeg sikkert, at det er noget meget underligt, jeg laver, men jeg laver faktisk noget meget teknologisk. Hvad fanden er det? Det siger jeg ikke, det må de regne ud i næste episode, hvad der tænker der rigtig, rigtig mange, hvis der er nogen, der overhovedet kommer til at se den her. Anders, flytter lige. Anders, har du ikke en stenpickaxe? Nej. For helvede, så kan jeg ikke bruge det til. Jeg gør noget lavere egentlig. Bare giv mig noget sten. Ja. Men hvis der er mange, der skriver W, men... Ja, det er et W, men hvad for en... Hvad er W for? Anders, du må ikke sige det, jeg tror godt, du ved det. Jeg ved det ikke. Seriøst, ved du ikke, hvad W står for? Nej. W. Holy fuck, det blev grønt det der. Jeg er bange for at... Du bare fortæl mig det efter. Åh, jeg overlevede. Fuck, jeg er dårlig til at bygge en pickaxe. Vi kan begynde at putte stanker øverst og så sten. Nede under? Ja.
Og så begynder jeg at bygge sine. Og hvis der er nogen, der går til, hvis der er, ja, der er sikkert mange, der ser den her video, men hvis der er nogen, der gætter det, så prøv at skrive det i kommentaren, for jeg vil nemlig gerne høre jeres gæt på, hvad det der W står for. Men jeg tænker, når jeg har lavet W, så er det måske, så tror jeg, at vi siger smut for i dag. Anders. Ja. Gå nu. Anders, har du den der fucking stinkede gigs? Giv mig. Jeg tror fucking, jeg dør det her. Men giv mig den fucking alligevel. Au. Ej, så overlever jeg engang. Så du overlever sgu. Yes! Jeg er klar til, at jeg lige kom op på. Bare ved at røre den der kaktus. Hallo Anders, jeg havde et helt liv tilbage. Nå, men vi skal så også slutter vi episoden af. Det er, når jeg lige har lavet det her W færdig. Nå, nu ved jeg, hvad det står for. Anders, du skal lige sige det til mig, når vi har episoden færdig. McDonald's! McDonald's! Nå, nej. Det er ikke W, Tim, bro! Okay, rigtig mange tak, fordi I så med, folkens. Og hvis husk at like, husk at abonnere, og... Og så siger vi bare, hej hej. Ja, men og hvis I disliker, så må I også gerne skrive. Hej hej. Hvorfor vi kan altid gøre vores videoer bedre, hvis I skriver noget til os. Så husk at like, husk at abonnere. Hej hej.